Jeg ved godt du ikke gider mig mere, men jeg kan ikke helt forstå hvad det er der sker. Jeg synes det her er nogle hårde tider, men jeg er ikke typen som vender mig om og skrider. Jeg er typen som vil kæmpe for det her. Maria, jeg kan ikke bare glemme alt det her. 16 måneder kan jeg ikke ligge bag mig. Jeg kunne blive ved, jeg kunne skrive flere romaner. For vi to havde planer, vi skulle være sammen. Der var kun en person som kunne starte flammen. Du er den eneste der kender mit indre selv. Når jeg kryber ind i mørket kan du altid finde mig. Du har altid hjulpet mig med min mor, vist mig vejen til at blive stor. Så det her, det sår mig, og lige meget hvad din beslutning er, så vil jeg altid elske dig. Man ved ikke hvad man har før man mister det. Men det er faktisk løgn når jeg ser på det. For jeg har altid vidst hvad jeg havde. En dyrebar prinsesse som mig aldrig ville mig skade. Jeg har behandlet dig som skidt, og jeg tog det ikke til mig selvom jeg hørte det tit. Og jeg undskylder, det gør jeg altså. Jeg har stadig minderne tilbage som et plaster. Vores biograftur og de gange vi har sovet sammen i flere uger. Når vi så gyser film og jeg sad og glodede, og jeg brokkede mig over du sad med puden for dit hoved. Men jeg var selv bange, og det minder, og jeg ønsker virkelig ikke at det forsvinder. Jeg keder alt Maria, men jeg lover dig, jeg gør det bedre, jeg lader være med at såre dig. Jeg kan ikke bare gå min vej, jeg vil og jeg kan ikke uden dig. Det gør så ondt indeni, og lige meget hvad Maria, vil du altid kun være min pige.